Namaste og hjertelig velkommen til Yin Yoga. Så i dag der skal vi hele kroppen igennem, så vi starter nede fra tæerne og bevæger os op igennem benene. Vi har fokus både på hofter og ryg og åbning ind til hele forsiden af overkroppen, arme, skuldre og nakke. Så det bliver simpelthen en omgang Yin Yoga for hele kroppen. Så velkommen til. Vi starter i tåstrækket, så kom med mig om på alle fire. Placer store tæerne inde ved siden af hinanden og underdrej tæerne, så tæerne så godt det er muligt peger fremad. Placer hver knæ ude ved siden af yogamåtten. Før vægten tilbage over hælene og kom ned på underarmene. Så her kan du selv justere, hvor intens strækket skal være på bagsiden af fødder og tæer. Det bliver mere intens, hvis du fører vægten længere tilbage over hælene, hvor du kan lette strækket lidt ved at føre vægten frem. Du kan holde hovedet i forlængelse af rygsøjlen, eller du kan eventuelt, hvis du har en yogablok, hvile panden. Slap af i nakken og skuldrene. Så mærk ind til strækket på undersiden af fødderne og tæerne. Det gode tåstræk. Så måske hvis du er ny her til Yin Yoga, synes lidt for intenst og lidt udfordrende. Men når du har lavet øvelsen nogle gange, så vil du måske kunne mærke, hvor god en øvelse det er for at få løsnet op i fødder og tæer. Træk vejret hele vejen ned til maven. Du kan bruge dit åndedræt som en slags anker. Hvis et stræk føles meget intens, så før fokus ind på åndedrættet. Det dybe åndedræt. Så vi bliver her lige cirka et halvt minut endnu. Og stille og roligt kom op og forløs tæerne. Går nu videre med svanen. Så igen fra alle fire. Kan du nu føre højre knæ ud til siden af yogamåtten. Underbenet ligger ind foran venstre ben. Og gå så forsigtigt tilbage på venstre. Buk lidt fra side til side, så du finder midterpunktet
og ikke falder ud til en af siderne. Så du kan blive her i den høje svane, hvor du eventuelt giver slip på hovedet. Og et stræk til nakken. Hvis der er plads til mere, kan du også finde ned på underarmene. Eventuelt igen med en blok under panden. Eller måske bare beholde hovedet i forlængelse af rygsøjlen. Luk øjnene. Og fornem strækket. Vi er jo alle forskellige, så det er forskelligt, hvor det er, vi mærker strækkene. Men fokusstrækket her i svanen er hele vejen op fra lænden, ned rundt omkring højre balle, ydersiden af højre lår, knæ, ned til underbenet. Måske kan du endda fornemme et stræk nede i din ankel. Og du får også en åbning ind til venstre hofte. Stræk på forsiden af venstre lår. Lyske. Op til maven. Så altså et virkelig godt stræk ind til det meste af benene. Og helt forsigtigt kan du nu komme op. Og hjælp højre ben tilbage. Stå på alle fire. Og før så denne gang venstre knæ ud til siden af yogamåtten. Underbenet ligger ind foran det andet ben, som du går stille og roligt tilbage. Bukker lidt fra side til side, finder midterpunktet. Og mærker efter, om det er tilstrækkeligt i dag at være her i den høje svane. Eller om du kan komme ned på underarmene. Husk, der kan være forskel på de to sider. Så den ene side kan du være fleksibel, og den anden kan du måske være lidt mere spændt. Så husk at være i alle stillingerne med respekt for kroppen. Kun gå cirka 70-80% ind i et stræk. Så altså ikke 100% af det du kan. Men mere på en blid og blød måde.
Så mærk igen ind til strækket. Måske kan du fornemme undervejs, at det ændrer sig. Der hvor du startede med at mærke strækket mest, måske flytter sig til et andet sted. Husk det rolige og dybe åndedræt. Så stille og roligt kan du hjælpe dig selv op. Kom ned og sidde. Gå nu videre med down. Og stræk benene frem foran dig. Og kom op og sid på sædeknuderne. Og herfra har du en ret lænd, så du læner dig frem, kipper her i hofterne, holder lænden strakt. Du kan holde enten ved knæhaserne eller måske længere fremme på benet, alt efter hvor det er du kommer til. Igen husk, det ikke er pres og præstation her til yin yoga, men mere at overgive sig ind i stillingerne på en blid måde. Så bare hold stille og roligt, ikke trække, bare lad kroppen smelte. Så giv slip på hovedet. Mærke strækket på hele bagsiden, hele vejen ned fra fødderne, op igennem benene, rundt omkring ballerne og videre op til hele ryggen, til nakken, larven, som netop handler om overgivelse. Giv slip på frygt, men i tillid læne dig ind. I overgivelsen. Yin, som handler om væren i stedet for gøren. En accept af det der er.
Du kan nu langsomt komme op til siddende. Og fortsæt ned til liggende på maven. Vi går videre med smeltende hjerte. Så kom op og lig på maven. Og vi skal selvfølgelig op på alle fire. Så herfra kan du vende op til alle fire. Så hofterne er cirka over knæene. Hoftebreddes afstand mellem dine knæ. Og herfra kan du gå langt frem med håndfladerne. Kom ned på underarmene. Sveje i ryggen, så brystet søger ned mod underlaget. Måske kommer panden i underlaget. Her kan du justere dine arme ind. Du kan enten have albuerne lidt ud til siden, eller du kan strække dine arme lidt. Mærke ind, hvad der er bedst for dine skuldre. Hvad der føles rarest. Det handler ikke om at få et voldsomt stræk, men mere find ind i de her blide stræk, som er selvkærlige for dig. Så hvis det bliver intens for skuldrene her i smeltende hjerte, kan du føre vægten længere tilbage over hælene og lette trykket på skuldrene lidt. Giv slip på maven. Lad den fylde. Så mærk en god åbning til hele forsiden af overkroppen. Så vej det ind til ryggen. Strækket fra armhulerne hele vejen ud gennem dine arme. Åbning af skuldrene ind til brystet, hjertet. Så stille og roligt kan du komme op igen. Og denne gang skal vi ned til liggende på maven. Til frøen. Så ryk dig over i venstre side af yogamotten. Før højre knæ op. Cirka ud for hoften. Kom ned med overkroppen i yogamotten. Og gå så ud til siden. Så albuen søger ned mod knæet. Placer hænderne oven på hinanden. Og du kan så hvile den ene kind oven på hænderne. Så her i frøen får du et sidebøj her til højre side. Du kan mærke strækket ned langs hele venstre side. Gennem en åbning ind til brystet. Hvis du har bøvl med venstre skulder, kan du også have armen ned langs ryggen. For et lille twist ind til nakken. En åbning ind til højre hofte.
lidt på kroppen. Lad den hvile tungt ned i underlaget. Vi skal stille og roligt have bevæget os til den anden side. Så bliv liggende nede på maven, ryk dig til den modsatte side af yogamotten. Og før så venstre knæ op til cirka ud for hoften. Placer overkroppen i underlaget. Og gå forsigtigt ud til venstre side. Albuen søger ned mod knæet. Placer hænderne oven på hinanden. Modsatte kind hviler på hænderne. Luk gerne øjnene. Træk vejret dybt. Mærk strækket. Mærk, hvor du mærker det i din krop. Måske er det helt blidt. Måske mærker du lidt mere, end du gjorde til den anden side. Bare vær med det, der er. Det du mærker.
Så er det blevet tid til den afsluttende shavasana. Så forsigtigt kom om og læg på ryggen. Stræk benene ud. Find et mellemrum mellem benene. Armene ned langs siden. Håndfladerne opad. Luk gerne øjnene. Vi tager 3 dybe åndedrag sammen. Og ved vi giver slip på kroppen. Træk vejret ind igennem næsen. Der er endnu en. Og en til. Giv slip på dine fødder. Dine ankler. Afspænd lægge og skinneben. Blødgør knæene. Slap helt af i lårene. Afspænd baller. Blødgør maven. Underlivet. Afspænd hele ryggen. Helt ned fra lænden. Op til skuldrene. Gav plads i brystet. Afspænd nakken. Giv slip på kæberne. Blødgør hele ansigtet. Og lad øjnene hvile. Baghovedet. Yogaklassen er nu forbi. Du kan blive liggende lige så længe du har lyst til. Fortsat god dag. Namaste.